Det vi gør nu, det er, at vi skal have klippet tagfod og vindskede sammen. Jeg har forberedt lidt her. Jeg har slået kridtstreger. Jeg har simpelthen gjort det, at jeg har taget min tagfod her. Og så har jeg målt flancen her. Den er cirka 100 mm. Det jeg har gjort bagefter, det er, at jeg simpelthen bukket min tagpap ned her. Og så har jeg trukket 1 centimeter fra, det vil sige 10 mm, det vil sige ud i 90 mm. Der har jeg simpelthen lavet et mærke herover. Jeg har lavet en spids der, mærke op, sat et papsøm i, trukket kridtsnoren herover til, og lige slået en gang med kridtsnoren. Så passer det med, at når jeg tager min tagfod her, og sætter den til stregen, ja, der, så er der lige lidt luft herinde til den tagpap, som går ud over. Den tagpap, som kører ud over her, den underpap her, den skal være minimum 30 mm ud over. Det vil sige, at min underpap skal føre minimum 30 mm, og den er omkring 35 mm ud over her. Så det er meget fint. Det samme har jeg gjort over i den anden side. Der er det bare min vindskede her, som jeg har taget. Der har jeg målt flancen her, og den er omkring 90 mm. Der behøves jeg ikke at måle eller trække en centimeter fra eller 10 mm fra herude, fordi der er 15 mm plads herude. Så der er plads nok til tagpappen her. Men igen, tagpappen derude, den skal lige de der lidt over 30 mm ud over tagkanten. Og det er den også der. Den er omkring 35 mm ud over. Så det er fint nok. Så er vi simpelthen klar. Det første jeg gør, det er, at jeg tager min vindskede her og lægger til opmålingsstregen og sørger for, at den er et stykke ud over. Så tager jeg min tagfod og prøver at kigge en gang her og sætter til den streg også, hvor den skal ligge. Sådan cirka der. Sådan der. Så kigger jeg lige ind under her, for at se, om nu det hjørne, vi har herude, hvor bukket begynder at komme ind under, at det er forbi det hjørne herude, så jeg er sikker på, at der er nok, når jeg skal klippe drypnæserne sammen. Og det er der. Så jeg kan godt sætte min vindskede fast her efter kridtstregen. Sådan der. Så tager jeg simpelthen lige et papsøm her. Det skal ikke bankes helt i, det skal bare lige sidde, så den holder vindskeden på plads efter kridtstregen. Sådan der. Sådan der. Så har jeg hænderne fri. Normalt så bruger jeg en risespids, men for ligesom bedre at kunne se det, her så har jeg valgt at bruge en tus. Det kan være meget godt, når man står og øver det op, eller hvis man ikke lige kan se, synes man kan se stregerne fra en risespids, så kan man godt bruge en tus. Det jeg simpelthen gør nu, lægger jeg tagfoden til der, hvor den skal ligge. Kunne selvfølgelig også lige give den et par søm, for en sikkerheds skyld. Så har jeg igen hænderne helt fri. Det skal være der. Sådan. Nu går jeg så ned her. Og herinde under, heroppe under, der starter jeg helt deroppe med at tegne ned langs med min vindskede. Kører en streg ned der. Bukker den der og kører ud der. Det som er rigtig vigtigt, er at man ikke får slået for mange streger derinde, fordi så kan man se det. Og man må helst ikke bukke ind på eller på tagfoden her på spejlet, fordi så kommer stregen ikke til at passe. Det er ikke noget med, man må ikke være voldelig, når man bruger det her blik her. Det skal helst være som det er nu, når det kommer fra fabrikken af. Der har jeg så sat en streg derinde. Så tager jeg igen min tus og lige streger op under her. En lille streg heroppe fra, den vej der. Og så går jeg om her, op her.
Og så sætter jeg en streg her også i bagkanten der. Sådan der. Det er de 3 steder, jeg lige starter med at mærke den op. Godt. Så har jeg min vindskede her. Og man kan se, at vi har stregen herinde, der går ned langs med her. Og derned til, og så går den lidt ud af der. Det jeg simpelthen starter med, jeg starter simpelthen med at klippe hernede fra. Og så klipper jeg op og langs med der. Og det er op til den punkt der. Deroppe. Prøv en gang. Så har jeg lige en saks her. Så klipper jeg simpelthen helt herude for hjørnet her. Lige bukker den der op. Så er det lidt nemmere at have med at gøre. Og så sigter jeg med min for enden af spidsen der. Sigter jeg med. Så prøver vi lige der. Og derop til. Sådan der. Helt op til bukket der. Så gør jeg det, at jeg vender den lige rundt her. Og så klipper jeg simpelthen herudfra, og derind til. Så falder den her af. Jeg vælger lige den rigtige saks. Det som kan være vigtigt, det er, at man vælger den nederste kæbe ud til det, man klipper væk. Det holder som regel. Ikke alle situationer, men næsten alle situationer, så er det sådan, man gør det. Sådan der. Der. Nu tager jeg så min saks, og så klipper jeg herudfra lidt skråt derop til bukket derop. Prøv at se en gang her. Sådan der. Jeg klipper lidt skråt op mod bukket her. Sådan der. Så har jeg simpelthen det der stykke der. Det jeg gør nu, det er, at jeg tager simpelthen den flap her, og så bukker jeg den væk. Man kan bruge en falsetang, som den her, men den er lidt svær at komme til med det, så jeg har lært at bruge mine fingre. Det der er vigtigt, er, at man får bukket rigtig godt rundt her første gang, at man kommer helt ind. Sådan der. Trykker den godt ind. Bukker man den lige ud igen. Og så lige en gang mere, så lige få den helt ind der. Og så kan man simpelthen bukke lidt ud. Og så kan man begynde at stille og roligt frem og tilbage. Sådan der. Så kan man simpelthen bukke den af. Sådan der. Det gør nu, så vender jeg den rundt, min vindskede her. Og så kan man se herudefra, hvordan den faktisk er klippet op der. Nu skal jeg bruge min vinkel. Plads. Nu tager jeg simpelthen min vinkel, og så lægger jeg den på her langs med det, jeg har bukket af. Der. Sådan der. Så tager jeg lige min tus, og så streger jeg op her. Sådan der. Så får jeg sådan en fin streg op der. Herop til top. Det jeg skal gøre nu, det er, at jeg skal klippe ind herudefra og ind til det toppen der, hvor jeg har sat min streg op. Der er det igen vigtigt, at man vælger den rigtige saks. Den grønne kan jeg ikke bruge her, fordi den kan ikke rigtig komme til med kæben her, på grund af spejlet herude. Så jeg vælger sådan en rød. Den er lidt nemmere. Det kan godt være lidt svært, men så drejer man lige lidt på saksen der, når man så klipper ind her. Det kan godt være lidt modstand i den, men det klarer vi. Det er ind til mærke. Nu kan man så se, at jeg har klippet ind til stregen der. Sådan der. Så gør jeg nu det, at der hvor jeg sat mærket i bagkanten herinde, så tager jeg lige en saks, og sætter lige et mærke her. Sådan der. Klipper lidt der. Og så vender jeg den simpelthen rundt. Nu har jeg mit mærke der,
Og så har jeg stregen herude, som jeg satte op under kanten der. Der klipper jeg så herfra og derud til. Man kan, hvis ikke man er så øvet, lige lægge en vinkel på, og så sætte en streg, og så klippe efter den. Men jeg er så rutineret, så jeg prøver at gøre det ude. Sådan der. Og så klippe ind der. Det jeg gør nu, det er, at jeg tager det stykke her, og det bukker jeg simpelthen væk. Det bukker det simpelthen af. For at ramme rigtigt, kan det godt være, at man lige skal tage sin falsetang. Jeg trykker ud der. Så ser jeg, om ikke man kan ramme den der. Sådan der. Har vi den der. Så tager jeg den her flap, vi har heromme. Den bukker jeg ind der. Plads. Og på den måde får jeg simpelthen lukket enden herude på vindskeden. Så vender jeg den rundt sådan her. Og så tager jeg med den øverste kæbe på saksen her, den øverste kæbe på saksen, den lægger jeg til opkanten her på vindskeden. Og så klipper jeg ned langs med. Sådan der. Sådan der. Så har jeg faktisk klippet ned langs med den. Der. Det er nødt til. Så vender jeg lige rundt her. Så skal jeg have klippet her fra flancen og så ud til herude. Altså toppen af den streg, vi faktisk satte på indersiden. Så det prøver jeg lige her. Jeg tager min saksen nederste kæbe, ligger langs med flancen der. Og så sigter jeg lige med spidsen derude, så den kommer ind og rammer. Der. Og så klipper jeg. Sådan der. Sådan der. Og så kan man se, så er den faktisk lukket der. Man kan lige slå lidt på den med en hammer. Og hvis der lige er lidt, så kan man tage en fil eventuelt, lige at file lidt af, eller man kan klippe lidt til stadigvæk. Sådan der. Så ser det lidt bedre ud. Det var faktisk vindskeden, der er klippet til. Sidst så skal vi rette drøbningen og det til, men det kommer. Så tager vi vores tørrefod her. Det der er med vores tørrefod, det er at der er lige klippet lidt af herude i enden. Det skal vi lige tage højde for. Så det jeg simpelthen gør, det er at jeg skal tænke over, at jeg skal have gemt noget, som vi kan poppe i herude på den anden side her af vindskeden. Så det jeg faktisk gør, det er at jeg finder et punkt, et stykke inde. Der. Sådan der. Så tager jeg simpelthen bare min vinkel og lægger på der. Og sætter et mærke op på toppen der også. Så har de to mærker der. Altså et mærke hernede og vinkelret på deroppe. Så tager jeg min saks her, og så klipper jeg lige skråt her, cirka en 45 grader. Det retter vi til sidst, drypnæserne. Klipper vi lige helt op til mærket der. Vi satte det op. Sådan der. Så klipper jeg lidt skråt ind. Så mærket
der. Fjerner lige den. Sådan der. Så klipper jeg skråt ind her igen, og så op til toppen af mærket deroppe. Den er der. Og så tager jeg lige igen her på den anden side her og klipper en lille smule skråt. Ikke vinkelret på, fordi hvis lige kommer en lille smule den anden vej, så vil den støde mod spejlet herude på vindskeden, og så kan de ikke støde rigtigt sammen. Så derfor tager jeg lige og kigger her, lige derud, og så tager jeg en lille smule skråt og klipper ud til punktet ude. Sådan der. Så tager jeg min flap der, eventuelt med en falsetang, man kan også gøre det i hånden. Så bukker vi den lige rundt. Sådan der. Hvis der er lige et eller andet, der lige stikker ud der, så tager man selvfølgelig lige sin saks og lige retter til. Sådan der. Så har vi den der. Godt. Så skal vi se, om det passer nogenlunde sammen. Jeg fjerner lige sømmene. Sådan der. Det kan godt være lidt irriterende, når vi skal have det til at passe sammen. Og så prøver jeg simpelthen at lægge den til stregerne. Hvordan går det så? Og se, den passer ikke helt, fordi de her to spejle her, de passer ikke sammen. Så er vi nødt til lige at klippe de her drypnæser lidt til her. Så det prøver vi lige en gang. Jeg lader den simpelthen være der. Så tager jeg min saks her. Holder dem sammen der, hvor de skal være. De der to der. Og så klipper jeg op langs med her. Sådan der. Sådan der. Det var den ene. Så tager jeg den anden der. Og se her. Også lige lidt med den. Så tager vi den anden der. Sigter med spidsen derop til. Sådan der. Det hjalp lidt på det. Det blev lidt bedre. Så kan man gøre det, at man lige tager et eller andet, og så lige trykker den ind, for at få den til at passe helt. Så tager man lige og trykker ind der. Sådan der. Så passer den nogenlunde ind der. Så er der lige den der stikker ud der. Der kunne vi lige til at klippe af, så den kommer til at passe med den linje heromme. Så tager jeg lige min saks her og lægger til der. Der. Sådan der. Så slipper vi på det der skarpe hjørne der. Så vil den komme til at se sådan der ud. Så kan man tage og bore et par huller der. Ude i siden her. Og sætte 2 popnitter i. Og sætte sammen.